Bosch har her lavet en solid vasketørmaskine. Du får 10 års garanti på motoren, som samtidig også er utrolig støjsvag både under vask og tørring. Du har mulighed for at tørre op til 4 kg tøj ad gangen i en og samme arbejdsproces. Og så får du også et program til opfriskning af dit tøj med damp. Udseendet og betjeningen er meget lig en almindelig vaskemaskine, du har bare lige lidt flere muligheder på betjeningspanelet. Tørrefunktionerne er markeret med rød skrift og vaskefunktionerne med sort skrift. Alle nordiske sprog er med til maskinen, så teksten omkring drejeknappen kan ændres til det sprog, du ønsker. Den har en dejlig stor lueåbning, så selv større ting som dyner og tæpper og lignende let kan kommes i maskinen. Modellen kan vaske op til 7 kilo af gangen, svarende til 45 t-shirts størrelse large. Derudover kan den tørre op til 4 kg tøj, svarende til 12 våde t-shirts. Så ønsker du vasker og tørring af dit tøj i en og samme arbejdsgang, så er det vigtigt, at du ikke putter mere end 4 kg tøj i maskinen af gangen. Som mange andre maskiner, så er den også udstyret med en trumle, som vil passe på dit tøj og sikre, at slitagen på dit tøj bliver så lav som muligt, både under vask og tørring. Maskinen har en kulfri motor, og den giver Boss 10 års garanti på. Den ligger i energiklasse A, som er i den bedste ende for den her type modeller. Den centrifugerer med op til 1400 omdrejninger i minuttet, som i sidste ende giver en, et acceptabel restfugtighed, når du nu har muligheden for at tørre tøjet bagefter. Tørredelen har en såkaldt selvrensende kondensator, det vil sige, at maskinen selv renser kondensatoren under tørringen, så du altid er sikret en effektiv tørring med samme lav energiforbrug i hele produktets levetid. Tørredelen er også udstyret med sensorstyret tørring, det vil sige, at den stopper automatisk, når tøjet er tørt. Det sparer til dels på strøm, men det skåner også dit tøj, da tørringen generelt slider en smule på tøjet. Den har et haverprogrammer og alle tilvalgsprogrammer, du kan ønske dig. Derudover har den også et par ekstra genvejsprogrammer til nogle af de typer tøj, som man vasker mest Displader er bygget op, så det er med til at guide dig i brugen af maskinen En god detalje ved maskinen er, at den viser anbefaling for maksimal tøjmængde ved hver af vaskeprogrammerne Alle programmer står godt beskrevet i brugsanvisningen Så vil du have det bedste ud af maskinen, så gør dig selv den tjeneste at læse den grundigt igennem inden brug Maskinen overholder standardmål for en traditionel vaskemaskine, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.